Velkommen til kunstkalenderen. Hvem er hun? Og det ved vi godt, er der sikkert nogen, der vil sige. Det er Ida Hammershøi. Ja, vel ja. Men hvem var Ida Hammershøi? Det kigger vi på. Hvem er hun, hende, der sidder med ryggen til? Det er Ida. Ida Ilsted er hun født, og hun bliver jo så gift med Vilhelm Hammershøi i 1891. Og man har en fornemmelse af, at de danner et kompagniskab. Ikke kun det at være mand og kone sammen, men arbejdsmæssigt. Hun bliver hans foretrukne model og meget, meget mere. Spoler vi tilbage, så kan vi kigge på Ida som barn. Hun står her sammen med familien, faren, moren og de to brødre. Og herinde i vinduet kan vi også lige ane Ida. Hendes far, Jens Peter, var købmand i Stubbekøbing. Og her har vi et ungdomsbillede af Ida. Så når vi ofte ser Ida skildret af Vilhelm Hammershøi, sådan måske en lille smule melankolsk, så er det et spørgsmål om iscenesættelse, fordi det er ikke sådan, hun ser ud. Hammershøi møder Ida, fordi han går på akademiet sammen med broren Peter Ilsted, en dygtig maler. Og her har Peter Ilsted malet en ung Ida. Vilhelm Hammershøi er på besøg hos Peter Ilsted i Stubbekøbing og møder så Ida, og allerede i 1890, efter at de har kendt hinanden ganske kort tid, så bliver de forlovet. Hammershøi får taget det her billede, og man kan se, at han bruger det som et arbejdsværktøj, så han kvadrerer det op, så han er i stand til at lave det her meget kendte værk, som er forlovelsesbilledet. Men der var altså lidt røre i den nede i Stubbekøbing, fordi Idas mor var en lille smule psykisk udfordret. Så i 91 så skriver Vilhelm Hammershøi hjem til moren, Idas mor er igen så gal. Og man har en klar fornemmelse af, at Vilhelm vil redde Ida. Så de bliver gift. Vi kan se her i kirkebogen fra Hvidovre, at ungkarl Vilhelm Hammershøi og frøken Ida Ilsted bliver gift i 1891. Hun rykker ind og kommer jo så til at bo sammen med Vilhelm Hammershøi, men også skulle forholde sig til midtbanespilleren i familien, nemlig Vilhelm Hammershøis mor, Frederikke. Og det fornemmer man, at hun faktisk magter og finder en god måde at gøre på. Så på bryllupsrejsen kan man se, at det er Ida, der måske skriver de fleste ord hjem til Frederikke. Vi kan også fornemme, at både Ida og Vilhelm tager fotografier. De arbejder med det fotografiske udtryk. Fra bryllupsrejsen er de blandt andet i Schweningen i Holland, og det her er Ida, der har taget billedet af Vilhelm, der går på stranden, og det her er Vilhelm, der har taget et billede af Ida. Og her er det Ida højt til hest, er det så ikke på æsel, også fra stranden i Schweningen. Det var sådan noget, man lige kunne lege sig til. Skønheden hos Ida har Hammershøi ikke så svært ved at fange, når han har lyst til det. Ida har været en uvurderlig støtte for Hammershøi. Ikke kun som model, men i det hele taget at få forretningen Hammershøi til at køre. For der er altid noget. Der er aldrig ingenting.